I denne her video vil vi fortælle om kommareglerne 4-7. Den første kommaregel handler om apposition, og hvis man har sådan en regel, så kan man forklare det på en måde, hvor man kan sige, at man kan sætte parentes om et led inde i en sætning. Og i det her tilfælde har vi et eksempel, der hedder Danmarks bedste kage. Blomsterkassen blev lavet af Helene Jensen fra Konditori Atelier. I det her tilfælde, der er det, blomsterkassen, der er vores led, så vi kan sætte parentes rundt om. Og et kendetegn for appositioner, det er, at der er en forklaring, en ting uden et grundlag eller et udsats. Så har vi de her 3 øvelser her nedenunder, og det vil være en god idé, hvis du pausede videoen her og prøvede at se, om du selv kunne finde ud af, hvor kommaerne skulle sættes, så vil de komme lige om lidt svar. Den første, der er den største nazist, Hitler, blev udryddet af jøderne. Nummer 2 er blomsten, rosen, var skinnende rød. Vi skal huske at købe ind til, for eksempel pepperoni. Ind til pizza, for eksempel pepperoni. Før og eller efter ledsætning, eller også kendt som bisætning. Det her komma sættes lidt forskelligt, efter om du sætter startkomma eller uden startkomma. Hvis du ikke kan finde ud af at finde ledsætninger, led og hovedsætninger i en sætning, så kan du bruge ikke-reglen. Hvis du kan sætte ikke ind, og det adskiller grundled og udsagsled, så er det en ledsætning. Og hvis det ikke adskiller grundled og udsagsled, så er det en hovedsætning. Har vi et eksempel her. Skønt man siger, det bliver regn, når svanen bliver lavt, tager vi afsted. De røde kommaer, de er sat med startkomma, og de skal sættes foran ledsætningen. Og det sorte komma, det er sat uden startkomma, og der skal kommaerne kun sættes efter ledsætningen. Og hvis der er flere ledsætninger, som i dette tilfælde her, så skal kommaer sættes efter den sidste ledsætning. Så har vi 3 øvelser, som jeg vil bede jer kigge på, og hvis I lige vil stoppe videoen og tænke det over selv, så vil jeg komme tilbage med svarene lige om 2 minutter. I den første, selvom han ikke var særlig god til fodbold, scorede han alligevel. Der skal være komma efter fodbold, fordi det er i slutningen af en ledsætning. Sætning nummer 2 var fordi, han ikke kunne udtrykke sig normalt som alle de andre klassekammerater, fik han stadigvæk gode karakterer. Det røde komma skal sættes, hvis du sætter startkomma, fordi at det er starten på ledsætning, og det sorte komma sættes så, fordi at det er slutningen på en ledsætning. Selvom hun aldrig nåede at gøre sit arbejde færdig, før hun fik fri, var hun stadigvæk dygtig. Og igen blev det røde komma sat, fordi det er starten på ledsætning, og så det sorte komma slutter ledsætningen. Yes, og de parentetiske ledsætninger, de sættes foran ledsætningen, hvis du nærmest lige så godt kunne have sat det i parentes. Så et eksempel er, at bussen var forsinket, fordi det var uvejr, med 15 minutter. Så det her, fordi det var uvejr, det sættes ligesom ind som en lille forklaring til det her, at bussen var forsinket. Og der har vi også lige 3 øvelser, som vi kan kigge på, og så lige sætte nogle kommaer selv, og så kommer jeg tilbage med svarene. Yes. Og i den første, der er det, vi skal, som du nok allerede ved, have en baby. Og her sættes kommaen rundt om, som du nok allerede ved, fordi det er ligesom med den her parentetiske ledsætning, som forklarer lidt. Toeren, der er det, mine forældre skal, for en gangs skyld, ud at spise. Og her er det, for en gangs skyld, der er den her parentetiske ledsætning. I treeren er det, hunden, der ellers normalt bare sover, stak af. Og her er det så, ja, det store ledsætning, der ellers normalt bare sover, som er den parentetiske ledsætning. Og den sidste kommaregel, det er eller anden fortegn foran men. Og det er fordi, at hvis du skriver men, så skal der hver gang, så skal der sættes et komma eller et punktum eller kolon eller semikolon, et eller andet tegn. Og det skal der altid, for det ligesom henviser til noget tidligere. Og jeg har et eksempel. Maden var god, men servicen var elendig.
Og her har vi også 3 øvelser, som du lige kan kigge på, og lige sætte nogle kommaer, og så kommer jeg tilbage med svarene. Og her der er det, ja, i etteren, den kom alt for sent ud af døren, men kom alligevel til tiden. Toeren er, der er lang tid til, men vi har glæder os meget. Og nummer 3, der er mandagen var kedelig, men heldigvis fik vi kage. Og ja, alle 3 der er det så, fordi at det er men, der står, og kommer der skal sættes foran men.